Velkommen til. Jeg er på BioMio. Jeg sidder midt i en fisk i Duca, det er det I ser her, med et glas hvidvin til. Det smager super godt, man kan sige. Det regner på mig til. Jeg kan eventuelt lige prøve at lukke mig vinduet. Det regner godt. Man kan godt se, at dagen er ikke så lys, som de har været. Vi får lige et skud over mod køkkenet her. De hårdt arbejdende kokke, der er ikke så meget at lave i dag, men det er værre på fredag og lørdag. Men det var alt herfra. Jeg vil fortsætte med min fisk i Duca og min franske rødvin her.